børnene ud og skaber læring sammen med heste, det er, at det bliver et andet frirum, hvor fokus er mere på den kropslige væren i og med hinanden. Og så dyrene bliver jo den der døråbner ind til, at det er et sjovt sted at være. Det skaber noget leg, og det skaber noget velvære, faktisk. Det er et trygt sted for børnene at være, når at der er mindre snak, samtidig med, at der også kan være snak, uden at det bliver for meget. Dyrene de har en særlig interesse for børnene, fordi de flytter sig, de bevæger sig, og det sætter helt naturligt nogle aktiviteter i gang, som vi så kan følge op på til at skabe de her gode læringselementer, som handler om relationer og måske lidt samarbejde og forskellige ting og sager. Det kan man i hvert fald. Jeg ved ikke lige, hvordan man gør, så skal man vist nok snakke med Per. Det er en del af håret. Det er en kastanje. Er det ikke sjovt? Så hesten, den kan faktisk selv bruge kastanjer. Det er en kastanje. Det er ikke en rigtig kastanje, man spiser. Det er ikke en rigtig kastanje. Min hund kan faktisk godt lide, når man piller dem med, så kan du godt spise den, men vi spiser dem ikke. Så det er ikke sådan en kastanje, man kan lide. Det hedder en kastanje. Ja. Vi er næsten over ved rideskolen, og det er bare sådan en god tur. Vi lige fik med hestene, så jeg filmer de hestene. Nå, så kommer Rosine i pølsehallen. Det var selv en Rosine i pølsen. Rosine i pølsehallen, det er I de aller sidste. Det er jer, der er de aller sidste. Det er bare et talemåde. Noget af det, som sådan et sted også kan bruges til, og som hestene også kan bruges til, det er jo det her med at gøre nogle andre ting, end det vi plejer at gøre med dem. I år var det sådan, at i forbindelse med hele den her corona-ting, at vi fik mulighed for at lave en særlig indsats, en særlig aktivitet, netop på grund af coronaen. Og vi har arrangeret med Hestinge om at lave sådan et forløb for de her børn. Så vi lavede faktisk en sommerlejr på 5 dage, altså en uge, hvor børnene mødte ind her kl. 8 om morgenen og var til kl. 1 hver dag. Det forløb, som vi så med børnene, kan vi næsten ikke beskrive, fordi det var helt exceptionelt at se, hvordan børnene fra at starte mandagen og så til hvordan de sluttede om fredagen, havde udviklet sig i en rigtig gunstig retning. Helt fantastisk. Det har jeg været mere glad for. Så man har lært nye mennesker at kende.